Hej mine damer og herrer, velkommen til matematik i dag for mine skønne FP9-elever. I dag der skal vi arbejde lidt med GeoGebra, og jeg har tænkt mig lige at vise jer lidt her på skærmen, hvordan programmet fungerer, og så har I ligesom den her film, som I kan spole lidt frem og tilbage i, hvis I synes, der er nogle af tingene, der er svært. Til at starte med har jeg egentlig bare åbnet min GeoGebra, og det er det samme program, som I har på jeres computer. Og så til at starte med, der får jeg den her fine akse. For at få den væk, der højre klikker jeg med min mus, og så klikker jeg på akse, og så forsvinder den. Hvis jeg gerne vil have den igen, så højre klikker jeg selvfølgelig bare igen og klikker akse til. Så den kan jeg bruge, det ligesom et koordinatsystem. Og hvis jeg går op på den her og trykker på den her med pilen her, så kan jeg rykke frem og tilbage med den, så vi kan afgøre, hvor meget af den vi kan se. Men lige nu her skal vi ikke lige bruge aksen, så den fjerner jeg lige. Det vi skal i dag, det er, at vi skal prøve at tegne en eller anden simpel tegning med GeoGebra. Så vi skal ikke sådan bruge det til helt vildt meget matematik i dag, men mere sådan for at lave nogle små øvelser for at komme så småt i gang med at bruge det her tegneprogram. Så til at starte med, så vil jeg gerne have, at opgaven bliver, at I skal tegne en eller anden vilkårlig tegning. I bestemmer selv, hvad det skal være, men I skal bruge så mange figurer som overhovedet muligt. Og altså i figurer, geometriske figurer, der tænker jeg trekanter eller firkanter eller cirkler. Eller og jeg har tænkt mig lige at vise jer sådan grundlæggende, hvordan systemet fungerer, og så prøver I ellers selv lidt fremad. Så jeg prøver at tegne en tegning herinde til at starte med. Til at starte med kunne vi fx tegne en snemand. Og der kunne jeg godt tænke mig at gå op. Der ligger sådan forskellige funktioner heroppe. Og dem som vi skal bruge i dag, dem kommer jeg sådan lige omkring. Og det kan også være at jeg tilføjer nogen i morgen i undervisningen. Det må vi lige prøve at se. Men det jeg gerne vil starte med at gå hen til, det er den her cirkel. Og hvis der er, så er der så sådan en lille pil nede i hjørnet. Når man klikker på den, så kan man få den her ned. Og så vil jeg gerne vælge den her, der hedder cirkel, ud fra centrum og radius. Og I ved jo både, hvad centrum og radius er i cirklen. Så jeg klikker her, og så for at få en cirkel med en eller anden bestemt radius, så klikker jeg et eller andet sted på min tegneblok, lige her. Så siger den, hvor meget vil du så have din radius? Men den kunne jeg måske godt tænke mig, den var 2, eksempelvis her. Så laver den simpelthen en cirkel til mig, hvor jeg har centrum lige her, og radius, det er jo fra centrum, og så ud til kanten herude. Og der kommer det så til at være 2 cm imellem. Godt, så for at lave en snemand, så vil jeg jo gerne have en cirkel mere, så klikker jeg lige på den en gang mere, og åbner min tegneplade. Nu vil jeg gerne have en radius på 3, for at få en lidt større cirkel, så det kan komme til at ligne en snemand. Sådan der. Nu kunne jeg rigtig godt tænke mig, at den her snemand, den skulle lige have en hat på. Så derfor skulle jeg godt tænke mig at lave en trekant. Og det laver jeg lige heroppe i polygoner. Polygoner her. Polygoner, det er jo med forskellige kanter. En polygon, den kan både være trekanter, firkanter, femkanter og sekskant. Det er, at man har forskellige kanter på. Så jeg tager her, i den her polygon, der kan jeg tegne hvilken som helst. Jeg kan tage den her, og så kan jeg tegne rundt, som det passer mig. Hvor det nu, jeg synes, jeg klikker med musen hver gang. Her for at sætte et punkt, så tegner jeg den bare videre. Og så til sidst, så klikker jeg lige der, hvor jeg startede, så har jeg en polygon. Men det var ikke lige det, jeg ville lige nu, så jeg fortryder lige her på min pil oppe i højre hjørne. Nu kan se. Så bagefter her, så vil jeg lige prøve at lave den her trekant. Trykker på polygon igen. Der. Og så vil jeg lave sådan en trekant her. Bum, bum, bum. Og så for afslutningen kan I se, så mangler der så et linjestykke herover. Den tegner vil jeg tegne ned i den første her. Godt. Så vil jeg gerne have flyttet den her. Der klikker jeg her på pilen op i venstre side. Og så kører jeg henover. Der kan I se, at alle kanterne de bliver markeret, når jeg kører henover. Sådan der. Og så venstre klikker jeg med min mus. Så rykker jeg den lige så stille herovre og på snemanden. Sådan der. Nu kan jeg rigtig godt tænke mig for at gøre den her snemand sådan lidt interessant. Så vil jeg gerne klikke på pilen heroppe i venstre hjørne. Og så vælge den her midterste cirkel. Og så vil jeg gerne klikke her på min tegneblok. Så får jeg sådan forskellige valgmuligheder her henover. Og den første, det er simpelthen sådan en farveblok. Så når jeg klikker på pilen, så kan jeg vælge hvad farve jeg vil have. Og jeg kunne godt tænke mig, at den her snemand, den skulle være sådan lidt blålig. Den her nede, det var tyk. Og hvor tydelig farven skal være. Så hvis jeg trækker den hen, så kan I se, så bliver farven meget mere markant.
Godt, nu er den ved at være der, hvor jeg gerne vil have den. Så klikker jeg på pilen igen, går ned og vælger den nederste. Den vil jeg også gerne lige have ændret farve på. Så den ændrer jeg til en anden blå. Og jeg vil godt lige have den lidt tykkere. Ja. Sådan der. Så har jeg lidt noget, der ligner en snemand her. Jeg kunne godt lige tænke mig heroppe på hatten også. Klikker lige på pilen, og det er den, jeg vælger med. Nå, hvor jeg er. Den kunne jeg godt tænke mig, at den skulle være. Ja, hvor skulle den være? Den skulle nok være rød. Og nu kommer jeg til så kun at vælge et linjestykke. Jeg skal lige have alle kanterne markeret, når jeg klikker på den. Sådan der. Det kommer jeg til at prøve herfra med. Og det er kun at prøve at kaste ud i det. Vi kan hele tiden bare lukke programmet ned og åbne det op igen, hvis vi synes, at der er noget, der ikke fungerer. Så det er bare pause fra. Sådan der. Så har vi fået malet hatten rød derhen af. Den her vi har efterfølgende, det er hvordan linjestykket skal være i selve trekanten. Den vil vi egentlig altid gerne bare have på den der normale. Men der er også en farve hernede, så jeg kan lave kanten meget mere markant. Det er lidt svært at se her på den røde. Men hvis jeg laver en tilfældig polygon herovre, nu bliver det lige en firkant. Og jeg så gerne vil ændre farven på den. Jeg ser, at det skal være gul. Det kan man se nu her, når jeg så kommer til at ændre med kanten her. Så kan I se, at kanten bliver tykkere. Og så bliver den smallere, og kan tilbage. Godt, den fortryder jeg lige. Den skal jeg ikke bruge til. Sådan der. Man skal lige have et par gange fortrydt, når man har prøvet det her med farven, for den tager dem alle sammen på her. Sådan der. Så nu har vi prøvet at lave en cirkel, og vi har også prøvet at lave en trekant. Nu vil vi gerne lige prøve at lave en firkant. Det viser vi selvfølgelig igen i polygonen her, hvor man bare kan tegne, så det nu passer ind. Jeg klikker med musen hver gang for at sætte et punkt, og så slutter jeg den af altid ind i det sidste stykke. Sådan der. Her kunne jeg for eksempel ønske at have lavet, hvis vi nu sletter den her ind i undskyldningen. Men hvis vi nu vil lave en polygon, så kunne vi måske have lavet en... Der kan vi jo lave alle de punkter, vi vil. Så jeg kunne tænke mig at lave en traktor. Nu kan de punkter op her. Og så hen her, så kan jeg der. Hen til der. Så skal der en skorsten her. Jeg er måske ikke lige så god til at tegne traktor, men I er garanteret bedre til at tegne alt muligt andet end mig. Sådan, jeg slutter min polygon, og den her traktor, den skal selvfølgelig være blå, fordi at, jeg ved faktisk godt, hvad det er for en mig kan helst med her, men nu kan jeg ikke lige huske, hvad det er for en, jeg kan ikke huske farve der, så derfor så blev den her lige blå mic. Jeg håber, at det kan gå an farve. Så den blev blå, sådan der. Så vil jeg gerne lige lave et vindue ind i den. Det laver jeg lige ved at lave sådan en ekstra polygon her. Det laver jeg bare lige en firkant her. En eller anden tilfældig firkant. Ikke lige så stor. Bum, bum, bum. Og så afslutter jeg den her hen, så er den færdig. Den vil jeg gerne lave hvid. Den kommer der. Og så kunne jeg godt tænke mig at flytte den. Den er lidt svær at se her. Jeg kan se, jeg flytter sådan her. Og traktor. Sådan der. Nu kunne jeg rigtig godt tænke mig lige at få nogle dæk på den her. Det laver jeg selvfølgelig med cirkel. Ja, bare ud fra centrum og radius kan man sige. Så nu sætter jeg lige en prik her, hvor jeg gerne vil have det første dæk starter med centrum. Og så skal de vel være 3 i radius, de her dæk. Jeg trykker på enter her. Den synes jeg faktisk blev lige lidt for stor. Så jeg tror lige, jeg vil ændre den. Så jeg trykker lige på fortryd. Jeg trykker lige fortryd igen, fordi den fjernede ikke lige mit centrum der. Det vil jeg gerne lige have væk. Sådan der. Så klikker jeg på cirkel ud fra centrum og radius igen. Jeg klikker på og så vælger jeg 2 i stedet for. Og så OK eller enter. Sådan der. Så kan jeg lige gå op og ændre farven, mens jeg er på den. Bum, bum, bum. Den vil gerne have helt sort. Og så laver jeg lige en mere. Og vi skal have 2. Og den skal 2 igen selvfølgelig. Og den kommer i samme farve. Sådan der. Nu er det op til jer at prøve at tegne en rigtig fed tegning med alverdens ting. Man kan både lave grønt græs og flotte træer og flagstænger og brianbiler og monstre. Og det er bare lige op til fantasien at få tegnet nu. Så værsgo og sæt i gang.
skulle jeg lige til at sige. Jeg kunne godt lige tænke mig at vise jer også, hvordan man laver et lige linjestykke egentlig, hvis man gerne vil have det. Herovre kan man lave et punkt. Jeg klikker på den her punkt. Så sætter jeg et punkt her på min cirkel. Derpå. Og så kan jeg sætte et punkt heroppe også. Så vil jeg gerne forbinde de to punkter. Det laver jeg lige med et linjestykke her. Derfra og dertil. Og så kommer lige et punkt med. Nu sætter jeg lige en arm på ham herovre også. Så skal jeg have et linjestykke mellem de to punkter. Det er den der og den der. Og bemærk her, klikker jeg på det her linjestykke, hvor der er en prik i hver ende. Jeg kan også vælge forskellige linjestykker. Den her, den fortsætter igennem prikkerne. Men det var ikke det, jeg ville her. Her vil jeg lave den fra prik til prik, altså fra punkt til punkt. Sådan. Nu kommer jeg til at lave en. Det skulle virkelig. Fortrød. Sådan der. Nu har jeg så min snemand, hvor armene faktisk går nu sidder meget forkert. De skulle jo egentlig have siddet hernede. Men så kan jeg lige tage dem, og så kan jeg jo lige måske flytte dem derned. Jeg kan lige flytte punktet ned her. Jeg flytter lige punktet ned her. Punktet har jeg fået sat på den her cirkel, og det er derfor, der vil den ikke være med til at flytte sig fra selve cirklen. Så jeg kan kun flytte punktet rundt på cirklen. I kan se her, hvis jeg tager punktet, flytter det hele vejen rundt. Så kan jeg køre rundt her. Så hvis jeg nu kører den derned, og det samme gælder med det her punkt her, det sidder også på den her cirkel. Men det er fordi, jeg har lavet et punkt på cirklen. Og det skal vi lære meget mere om en anden dag. Så nu gælder det her med, nu kan man se, nu har vi alle de her punkter her, og dem kan man faktisk klikke fra til herovre. De øverste vi har heroppe, det er de polygoner vi har lavet. Jeg kan se, der står ude fra firkanten, hun har lavet en polygon her. Så er der et keglesnit, det er de der cirkler, jeg har lavet. Og så kommer et linjestykke, men alle de punkter, der kommer hernede, kan I se, så man kører ned til et punkt. En overskrift her, der hedder punkt. Så er det alle de ting, vi har lavet på tegningen, de står herovre. Og hvis jeg klikker punkterne af her, I kan se A. Hvor er det, vi har A henne? Der har vi lige her i midten af snemanden, det midterste del. Så hvis jeg klikker A væk, så forsvinder det punkt, der sidder lige der i midten. Nu er punktet væk. Og så vil jeg prøve at klikke B væk. Det er det punkt, der sidder nede i midten af den nederste cirkel. Den klikker jeg på. Sådan. Så får jeg lige alle de der grimme punkter væk, som er rundt om. Og så til sidst, så får jeg måske en meget pæn snemand. Det kan man selv bestemme, om man vil klikke punkterne af, eller man vil beholde punkterne på. Det er så fint. Godt. Når man er færdig med at have lavet sin tegning herinde, som man kunne tænke sig at tegne, så går man op i filer, og man går ned i gemsler, ligesom vi gør normalt. Jeg vil altid lige lægge mit på skrivebordet, så ved jeg lige, hvor der er henne. Så her kalder jeg det lige for tegning den 26. september. Sådan der, og jeg trykker gem, ligesom før. Sådan, så er den gemt ude på skrivebordet. Nu er det op til jer at få tegnet en tegning. Og jeg sætter selvfølgelig en plade Marabou chokolade på højkant til den, der tegner den flotteste tegning til mig. Hvor hele pladen her nærmest er fyldt ud med alle mulige flotte farver og flotte figurer. Så I har en til næste gang. Vi har matematik, det er ikke på fredag, men tirsdag. Så der er en hel uge til at få tegnet den her tegning, og jeg vil glæde mig rigtig meget til at se dem. Vi ses i morgen. Hej hej.